Hvad er der med dig? Jeg har lige set et postbud. På en blå cykel. What? Dreng, tag dig helt roligt. Post Danmark er en del af PostNord. Post du kender, bare blå. Hvorfor blå? Kender du måske nogen, der kører rundt i en gul bil? Nej. Derfor! Au! Gul bil. Ja! Nå, hvor sindssygt.